Det, der giver mig sådan rigtig stor arbejdsglæde, det er frihed. Det er det faktum, at jeg selv er i kontrol. Men også fordi jeg jo som arkitekt har et behov for at skabe ting. Og jeg har behov for at skabe meningsfulde ting. Fordi der er ikke noget mere, altså for mig personligt, har der ikke været noget mere demotiverende end at tegne på opgaver, som jeg ikke selv tror på. Og jeg tror, der er meget en rør inden for branchen også i forhold til, hvordan bygger vi i dag? Hvorfor bygger vi, som vi bygger? Hvordan ser det ud? Hvem er det for? Og jeg tror rigtig meget, at det starter med at være enkelt individ, arkitekter, developer, håndværkere, alle ligesom kigger indad og så siger, hvad vil jeg gerne? Altså, hvad er det egentlig, jeg brænder for? Og så sigter lidt mere efter det. Hvis vi skal lave nogle ting, som fungerer arkitektonisk og have nogle glade bygherrer, så kræver det også, at vi selv er et sted, hvor vi er i trivsel, eller hvad skal man sige. Så grundtanken er jo egentlig, at det skal være sjovt. Altså, arkitektur er en leg, så det skal man minde sig selv om nogle gange. Når man lige glemmer det og bliver revet ned i et eller andet hul, hvor man skal løse et eller andet meget, meget svært detalje, og alle er sure, så skal man huske det.